Hej alle sammen, hjertelig velkommen til Phoenix YouTube-kanal. I dag der skal vi snakke omkring 5 fejl, vi ser ved folk, der bygger deres egen maskine. Vi har valgt at lave den her video til folk, der er interesseret i at bygge deres egen maskine, eller generelt bare interesseret i selvbyg. Og det her, det er egentlig bare sådan en form for guide eller ting, du bør være opmærksom på, når du skal bygge din egen maskine, fordi at vi har jo eksisteret i rigtig, rigtig mange år, og vi har set forskellige fejl, så derfor vil vi gerne hjælpe jer med at undgå de fleste af dem. Så derfor har vi valgt 5 ting, som du skal være opmærksom på derude. Og jeg tænker bare, at vi skal komme i gang. Den første er, at du skal være opmærksom på, at bundkortet det passer i dit kabinet. Der er mange forskellige bundkort, og der er mange forskellige kabinetter. Det vil sige, at du skal være opmærksom på, at det er samme størrelse. Nogle af de sådan typiske størrelser i forhold til bundkort, det er, at der er micro-ATX, der er mini-ATX og der er ATX. Så skal du bare være sikker på, at det egentlig står på dit kabinet, at det er understøttet. Det står for mig i beskrivelsen, at det passer til for eksempel et ATX eller et mini-ATX. Fordi ellers så passer det ikke, og så står det og skal have et nyt bundkort eller et nyt kabinet. Og det er ikke så fedt. Tip nummer 2, det er, at du skal være opmærksom på, hvor mange RAM slots der er i dit bundkort. Nogle RAM de kommer som 4 sticks, og andre de kommer som 2 sticks. Og derfor skal du være opmærksom på, at lad os nu sige, at du har bestilt 64 GB RAM, som kommer i 4 forskellige kort. Jamen, hvis du så kun har et bundkort med 2 slots, jamen så er du lidt bundet og kan kun have halvdelen. Så derfor skal du virkelig være opmærksom på, at dit bundkort det understøtter 4 eller 2 slots. Og udover det, så skal du også være opmærksom på, at du sætter det i de rigtige slots. For som regel så er det farvekode, og det vil sige, at det skal sættes i f.eks. 1-3 eller 2-4. Det vil sige, at du får den maksimale hastighed ud af din RAM-klods. Det skal du også være opmærksom på, og det kan du tjekke i manualen. Tip nummer 3, det er, at du skal være opmærksom på, at du ikke køber 2 forskellige kølere. På nogle CPU'er, jamen så følger der en køler med, og i samme omgang, du måske har bestemt en vandkøler med, jamen så går det ikke helt med 2 køler, fordi du kan sådan set ikke bruge 2 køler. Så det vil sige, at du skal være opmærksom på, om der først der følger en køler med til din CPU. Hvis der ikke gør det, jamen så skal du ud og investere noget. Og igen, hvis der følger en CPU-køler med til din CPU, jamen så skal du være opmærksom på, at det er en stokkøler, det vil sige, at den er ikke specielt dyr. Og hvis det er en ret kraftfuld CPU, du har, jamen, så vil vi i hvert fald anbefale, at du køber en vandkøler i stedet for. Fordi den kan køle det meget bedre, specielt hvis der er smæk på, når den bliver rigtig varm. Jamen, så er det godt, at den bliver kølet ned af vand i stedet for luft. Så det er altså et lille tip herfra. Lad være med at købe 2 køler. Tip nummer 4. Og det er simpelthen, at du skal tjekke, at dit grafikkort kan være i dit kabinet, du måske bestille med. Også hvis der også er andet hardware. Det er faktisk meget sjovt, det tip her, fordi at det var faktisk et, jeg tror sådan her på at fejle på, fordi at jeg havde ikke undersøgt, hvor stort mit kabinet var i forhold til længden på grafikkortet. Og det var sådan her, jamen så ville det ikke kunne være der i forhold til min vandkøler. Så man skal virkelig være opmærksom på, hvor langt og hvor bredt og dybt grafikkortet er. Sådan så man ikke risikerer, at det ikke kan være der på grund af, at der sidder alt muligt andet, eller der sidder en klods eller en vandkøler, eller nogle blæser i vejen eller et eller andet. Så man skal virkelig være opmærksom på, at den kan sidde der, den kan være der, så vær opmærksom på, at du køber et stort nok kabinet, fordi at det kabinet, jeg faktisk har nu, der kunne nærmest ikke være. Så det var igen noget, jeg nok skulle have researchet en lille smule på. Det er måske ikke så mange, der tænker over det, og altså inklusive mig selv. Så det er altså et rigtig, rigtig godt tip herfra, at sørge for at få målet af, inden du for eksempel bestiller et nyt grafikkort, eller generelt, hvis du bygger en ny maskine. Tip nummer 5, og det sidste tip herfra, og det er faktisk også en rigtig, rigtig vigtig, og måske også mange, der glemmer den, det er simpelthen, at du skal huske at bestille Windows. Det er ikke noget værre, når man har samlet en hel maskine, brugt en hel dag på det, og så har man glemt, at man skal have Windows med. Så det er altså det sidste, og nok en af de vigtigste tip herfra. Det fede ved os, det er, at vi har en chat, så hvis I har nogle spørgsmål, eller I tænker, jamen passer det, eller passer det, også i forhold til for eksempel en strømforsyning, hvor meget strøm den egentlig skal have i maskinen, og alt sådan noget der, så er vi mere end klar til at hjælpe jer nede i vores chat, eller i vores butikker, eller I kan ringe eller skrive. I kan gøre simpelthen det hele, så sidder vi klar. Så hvis I har et spørgsmål til et eller andet, om der er noget, der passer sammen, eller hvad for et kabinet, man skal vælge i forhold til det bundkort og sådan noget, så skriv eller kontakt os endelig. Og så håber jeg, at I nød den her video. Jeg håber, at I blev en lille smule klogere. Hvis I har nogle pro-tips, jamen, så skriv dem endelig ned under, og så kan vi inspirere hinanden. Og så er det bare i gang med at bygge computer.
Udover det, så vil jeg sige tak, fordi I så med. Vi ses. Ha' det dejligt. Hej.